Leistung haben, mit Abfordern sind at besøge vores shop over i Jørgenhallen, hvor der er rigtig gode gear med rigtig, rigtig god pris. Og der er også et par butikker, der stadig på åbne ude i forløbet. De søde mennesker, der er med, der støtter hans ret her. Så hvis I både vil støtte dem, der støtter os, og samtidig gør en rigtig god handel, så er det en mulighed for dem. Og jeg har selv været over at dele i bybutikken derovre, når der er masser af gode ting til rigtig gode priser. Så det kan anbefales.